Hej og velkommen til den her video. I dag skal jeg lave en What I Eat in a Day. Og jeg spiser en Nutella-mad, vindruer og peanuts. Og så spiser jeg sådan, så drikker jeg mælk. Og så den her vingummibams, det er ikke en rigtig vingummibams. Det er en af mine vitaminpiller, der ligner rigtig meget vingummibams. Altså. Og det er så min morgenmad fra i dag, så vi ses. Og nu er det så videre til min madpakke. Og jeg har bare en blå madpakke, og jeg kan godt nok godt tænke lidt, hvad der er dernede. Jeg starter med min bananyoghurt, og jeg glæder mig så meget til at spise den her, fordi det er en af mine yndlingsbananyoghurt. Så ja, og så er det den næste ting, og det er så min gulerod. Og ja, så har jeg så to rum. Det er mine pølse. Ja. Det er i hvert fald min pølse. Og så har jeg så nogle vindruer. Hvis I kan høre nogen, der skriger, så det er altså min Niels, der gør det. Ja, min mad har lidt travlt. Min madpakke har lidt travlt, fordi de vil gerne blive et hurtigt. Mine drikkerov. Ja. Og jeg må selvfølgelig lige sige med noget om hende. Så. Jeg viser bare lige her. Se. Nu er jeg kommet hjem fra børnehave, og jeg har spist næsten hele min madpakke. Og lige nu der sidder jeg og spiser min en bolle. Og så nogle blommer. Og så drikker jeg noget te. Ej, nu er det godt. Det er så. Nu er jeg i biografen. Og jeg vil ikke se, om det er lige den tid. Vi har taget popcorn, sikko og lamme, der ser lækkert ud hernede. Se, så har vi kål. Nu er vi kommet hjem til biograf. Og jeg sidder lidt sidste aften, så jeg spiser gris. Gulerødder og agurk. Og så klinger jeg pie, og så drikker jeg vand, og så spiser hele min mad. Så får jeg dessert af min mor. Men jeg er ikke ved det, jeg er så glad for mig. Yippie. Så skal du lide denne video, og jeg kan give den et like, så du kan komme til at abonnere. Ja, hej hej! Jeg har simpelthen været så dygtig, at jeg spiste alt min mad. Så jeg har simpelthen fået dessert. Så jeg har fået blåbær. Jeg tror måske, det hedder hindbær. Og så har jeg fået dem her igen. Yippie!
jeg. Husk lige at kigge til live. Husk lige at kommentere og abonnere. Hej hej.